En faglig intervention. Ja. Line, jeg synes, hvis vi går over og kigger på dit ugeskema, Ja. som vi har hængt op herovre. Herovre på dit skab. Nå, ja. Så kan du se, at i dag, vi lavede det sammen, du har ikke så meget på programmet i dag. Jamen i morgen. Nå, så har jeg. Ja. Jeg har fitness i morgen. Jeg vil være meget træt. Lad os bare gøre det nu. Okay, det var godt. Det synes jeg også, vi skal gøre. Ja. Det er også flot, at du har lyst til at gøre det nu her, selvom du er træt, Line. Jo. Okay. Ja. Så lad os sætte os ned. Ja. Her illustrerer vi det pædagogiske push. Frederik navigerer i det, man kalder det kvalificerede selvbestemmelsesbegreb. Han støtter Line i at overholde de mål, hun har sat for sig selv i gode perioder. Succesen skyldes ikke tvang, men at Frederik henviser til ugeplanen, et redskab, de har skabt i fællesskab. Det flytter fokus fra Frederiks krav til Lines egne mål. Frederik skal selvfølgelig hele tiden vurdere, om Lines modstand er et udtryk for dagsform, eller om han er ved at ødelægge deres tillidsforhold. Godt.